Velkommen til EU under 35, en programserie om de unges Europa. I det her program ser vi nærmere på konsekvenserne af eurokrisen. For i Sydeuropa er mange unge fortsat ramt af høj arbejdsløshed og usikre arbejdsvilkår. Men skyldes det EU's sparepolitik de sidste 10 år? Og har EU tabt en hel generation på gulvet? Det spørger jeg mine to gæster om. Mit navn er Christian Follager. Velkommen til. Og også velkommen til mine to gæster. Malte Frøsle Ibsen, du er forfatter og skribent på Berlingske, og så er du også postdoc ved Københavns Universitet. Og Frederik Lasserre, du er analytiker i Centrum Venstre Tænketanken Cevea. Kunne du lige hurtigt sige lidt om, hvad laver sådan en tænketank? Jamen, en tænketank laver analyser, som meget gerne skulle ligesom sætte nogle udfordringer på den mediedagsordenen. Og derudover så udvikler vi også politik til så at løse nogle af de problemer. Og det med særlig fokus på for eksempel ulighed, velfærd og arbejdsmarkedet. Og altså Centrum Venstre, det vil sige Socialdemokratiet og den vej. Ja, det er venstrefløjens tænketank, kan man sige. Og Malte, du har jo skrevet den her bog, der udkom i år, Den nye internationale, hvorfor venstrefløjen skal omfavne EU. Hvad er det, du vil sige? For det har jo lidt at gøre med det her emne, hvis du lige kort kunne introducere bogen. Bogen er sådan, dels er det sådan, ligesom sådan en analyse af, hvad er det for nogle kriser, vi står i, der præger vores tid. Og så er det sådan et opråb til venstrefløjen om at komme ind i kampen, så at sige. Sådan. Og at den måde, den kan komme ind i kampen på, i forsøget på at løse de her kriser, eller adressere dem, det er ved at arbejde mere sammen på tværs af grænser og ligesom gøre sig gældende som sådan en mere europæisk venstrefløj på tværs af grænser og politiske skel på mange måder. Ja, jeg har jo inviteret jer herind for at prøve at komme med nogle perspektiver på netop den her eurokrise og konsekvenserne for mange unge, især i Sydeuropa. Det er jo sådan, at i 2009 der blev finanskrisen også til en eurokrise, og mange europæiske lande, især i Sydeuropa, nærmede sig statsbankerot. Siden så fulgte der nogle redningspakker, men med redningspakkerne, økonomiske redningspakker, der hjalp dem igennem, der kom nu også nogle hårde krav om besparelser. Mange har kritiseret den her sparepolitik og siger, at den er årsagen til de problemer, vi ser i Sydeuropa, især med den høje ungdomsarbejdsløshed. Er det rigtigt, Malte? Er det sparepolitikken, der er skyld i det? Den har klart noget af skylden. Altså, man bliver nødt til at se det i en bredere ramme og en lidt større kontekst, synes jeg. Fordi man kan sige, at den sådan underliggende strukturelle årsag var jo, hvad skal man sige, finanskrisen og sådan hele finansialiseringen af økonomien og den gældsboble, der blev bygget op og som så sprang. Og det her, altså, hvis man skal endnu længere tilbage, så er det noget om spørgsmålet. Altså, så kan man se på sådan, væksten, der er forsvundet fra de industrialiserede økonomier, og hvordan så at sige, man så har fået finanssektoren ind som sådan en motor eller drivkraft i forsøget på at få sparket gang i økonomien igen. Og det gik så ikke, det faldt sammen der i 2008. Den måde, det så ligesom spiller sig ud i Europa på, var i høj grad, at finanskrisen ligesom migrerede ind i den europæiske konstruktion på mange måder. I og med, at man har lavet eurozonen og sat den op på en måde, så den måde, man så at sige, var i stand til at håndtere den her dybe krise, og at man lige pludselig fik en mangel på, luften fik ud af ballonen i hele det globale finansielle system, og de sydeuropæiske landes eller medlemsstaters statsgæld blev et stort problem for dem, det var ved at undertvinge dem den her sparepolitik, ved at skære ned på velfærden, lave intern løndepression, altså lavere lønninger, gøre det sværere at organisere sig på arbejdsmarkedet osv. At det er ligesom det, man inden for den her ramme indtil nu har haft som det eneste redskab i værktøjskassen. Og det har ligesom bare, altså hvad skal man sige, det første stød var finanskrisen, så rykkede det ind i den her eurokonstruktion, som har nogle ret grundlæggende problemer, lider nogle ret grundlæggende problemer. Og så har man ligesom gjort det værre, fået spot til skade ved i overvis at påtvinge dem de her totalt kontraproduktive, den her kontraproduktive økonomiske politik. Mange unge er blevet ramt af høj arbejdsløshed i Sydeuropa. Vi har jo set, for generelt har der været arbejdsløshed på op omkring 25-30% nogle steder, for unge op til 50% eller mere. Frederik, kunne man have gjort noget anderledes fra EU's side? Var der et alternativ til sparepolitikken? Ja, altså man kan sige, sparepolitikken blev egentlig udviklet som en medicin på den forkerte krise, fordi at eurokrisen i høj grad blev udlagt som en krise, der egentlig havde årsager i
hvad kan man sige, finansiel økonomisk slendrian, at staterne havde brugt alt for mange penge og ligesom havde levet lidt på lånte vilkår. Men som Malte ganske rigtigt pointerer, jamen, så starter det jo egentlig med finanskrisen i 2008, som især i Sydeuropa bringer nogle banker i nogle voldsomme problemer, som samtidig så også begynder, altså de bankers problemer begynder at smitte af på den øvrige økonomi. Og der kan man sige, en del af årsagen til, at man udskrev ligesom den forkerte medicin, fordi det var jo, at man havde den forkerte diagnose. Og medicinen, i det her tilfælde, den her sparepolitik, jamen den blev også lidt drevet af, at Merkel op i Tyskland, jamen hun skulle kunne forsvare over for sit tyske folk, at man på en eller anden måde skulle støtte de sydeuropæiske lande, som var blevet ramt af de her store kriser. Og i Tyskland, der har man en meget stor besættelse med, at der ligesom altid skal være balance på de offentlige finanser, og at man ikke må bruge mere, end man får ind. Og det betyder egentlig, at man underlægger dem så efter tysk forbillede en sparepolitik, som egentlig forlænger og forværrer krisen, i stedet for, at man ligesom måske havde brugt staten og finanspolitik til at stimulere økonomien og få gang i efterspørgselen igen, så man kunne få gang i jobskabelsen og forbruget og nogle af de ting, som er vigtige for, at en økonomi ligesom kan komme på fod igen. Så sådan helt konkret, så der er unge mennesker, der bliver ramt af de her velfærdsnedskæringer, fordi det også har nogle virkninger andre steder i økonomien. Er det sådan, vi skal forstå altså, det? Man kan sige, at når der bliver skåret på velfærden i en situation, hvor den private økonomi og den private efterspørgsel i forvejen er kollapset, jamen så er der ikke rigtig noget til at sætte gang i efterspørgselen i økonomien. Og de fleste økonomier er ligesom drevet af, at der skal være en efterspørgsel, fordi det er det, der får sat gang i alle produktionshjulene. Og når efterspørgselen den halter, jamen så er der heller ikke så stor efterspørgsel på arbejdskraft, og det betyder, at der er rigtig mange mennesker, der kommer til at stå uden for arbejde. Og for de unges tilfælde, så er der rigtig mange, der i, hvad kan man sige, de formative år af deres arbejdsliv, har måttet stå uden for arbejdsmarkedet, og det kan godt få varige virkninger på deres arbejdsmarkedstilknytning. Og vi ser jo stadig i dag, at man slås med en meget stor arbejdsløshed, og især blandt unge mennesker. Noget af det, der har ramt de unge i Europa, og især i Sydeuropa, det er det her, vi kalder prekarisering. Og det er et ord, som ligesom er en sammentrækning af usikker, prekær og proletariat. Det er en britisk forsker, Guy Standing, der har introduceret det, Malte. Hvad er det, der menes med det her prekarisering af arbejdsmarkedet? Kan du sætte nogle ord på det? Prekarisering betyder grundlæggende, at man har en løs tilknytning til arbejdsmarkedet, at man står i en usikker situation, kan man sige, hvor den traditionelle model, hvor man ligesom har et fast arbejde med en pensionsordning, og i nogle steder rundt omkring i Europa har man en meget, meget høj grad jobsikkerhed, det har man ikke i Danmark, der har man gennem velfærdsstaten, så indkomstsikkerhed i stedet for. Men grundlæggende så ideen, altså at prekarisering betyder, at man har en meget løs tilknytning til arbejdsmarkedet. Man for eksempel ikke har en pensionsordning, som man kan falde tilbage på, når man bliver gammel osv. Og man går fra den ene korttidskontrakt til den anden. Men det er nu ikke kun, altså det er vigtigt at få med, at det er ikke kun i Sydeuropa, at det her problem gør sig gældende. Altså en del af den jobvækst, der trods alt har været i Nordeuropa, er en ret stor del af den rundt omkring, har også været i prekære jobs. Og for eksempel Tyskland, som du nævner, har der siden starten af 90'erne virkelig en ret stor del af arbejdsmarkedet er sådan set blevet omlagt fra faste stillinger til sådan nogle rigtig dårlige minijobs, som man ikke kan klare sig med et af, men ofte bliver nødt til at arbejde med flere, og alligevel falder et eller andet sted ned i nærheden af fattigdomsgrænsen. Så det er et ret generelt problem, prekarisering, ikke bare i Sydeuropa, men også heroppe. Ja, det er jo 9 ud af 10 nye stillinger i Frankrig eksempelvis, er de her midlertidige ansættelser. Der er jo også nogen, der siger, at en af grundene til det er netop, at når man får et fast job i Sydeuropa, så er det svært at blive fyret. Mm. Er det også fordi deres arbejdsmarkedsmodel ikke er fleksibel nok i forhold til det, virksomhederne ønsker, Frederik? Ja, det er helt klart et af problemerne også. Altså man kan sige, at mange af de sydeuropæiske arbejdsmarkeder er ligesom organiseret efter en sådan lidt mere lovbaseret model, hvor vi i Danmark har et aftalebaseret system, hvor arbejdsmarkedets parter løbende selv ligesom kan finde ud af, hvad løn- og pensionsforhold skal være, hvilket også ligesom giver fleksibilitet til, at arbejdsmarkedets parter kan tilpasse kompensationen til de på det tidspunkt gældende økonomiske konjunkturer i Sydeuropa. Blandt andet i Frankrig, jamen der har man haft et meget mere lovbaseret arbejdsmarked, hvor man politisk har lovgivet omkring arbejdsmarkedet, og det gør, at der ikke er den samme fleksibilitet til ligesom at tilpasse, når de økonomiske konjunkturer skifter.
Og det har også skabt en situation, hvor netop at systemet omkring arbejdsmarkedet er meget optaget af at beskytte insiderne, altså dem, der har fuldtidsbeskæftigelse, dem, der er tilknyttet i regulære ansættelser. Og når det bliver meget svært at få arbejdsgiverne at fyre deres arbejdstager, jamen, så betyder det så også, at de får et disincitament til at tage unge og nye arbejdstager ind. Så der får man egentlig skabt en insider-outsider-problematik, hvor det er rigtig svært for dem, der står uden for arbejdsmarkedet, at komme ind. Og måske også en ung, gammel problematik. Altså det er især de unge, ja, der bliver hårdt ramt af det her. Og netop som alle sagde, ikke kun i Sydeuropa, men i hele Europa. Det er rigtigt, og det er generelt et meget klart aldersprofil i det. Og i Sydeuropa, der falder det jo så i øvrigt sammen med den her sparepolitik efter krisen, som ligesom gør, at man ikke fik gang i efterspørgselen igen. Er det noget, som fagbevægelsen også har lavet nogle fejl? Altså, du har jo meget at gøre med dem. Kunne de have gjort noget anderledes? De beskytter jo, som du siger, mange, ofte dem, der er på arbejdsmarkedet. Altså, man kan sige, at fagbevægelsen i de sydeuropæiske lande er over tid blevet klemt i den forstand, at organiseringsgraden er faldet rigtig meget. Og i den situation har fagbevægelsen måske været lidt for optaget af at beskytte deres medlemmer, dem, der var fagligt organiseret, som ofte også var dem, som så havde en regulær ansættelse og kunne se en fordel i at være fagligt organiseret, frem for at kigge på generelt adgang til at komme i ansættelse. Og det betyder egentlig lidt, at man har fået en form for dualisering på arbejdsmarkedet. Og det er jo egentlig noget, som er drevet også af fagbevægelsen, men også både af politikerne og arbejdsgiverne, fordi at det netop er så svært at komme af med de fastansatte. Så begynder man at opfinde alle mulige kreative måder at tilknytte folk på i midlertidige og usikre ansættelser. Ja, Malte? Jeg vil bare tilføje, at samtidig så har det har været helt eksplicit en hensigt med den her sparepolitik, altså de betingelser, der har været tilknyttet de her store lån til de sydeuropæiske medlemslande. Det har været en betingelse ofte, eller det har været en hensigt at svække den faglige organisering, så man har kunne få et mere fleksibelt arbejdsmarked. Og man kan sige, at det er jo det er også en del af historien, så at sige, sådan, at man simpelthen fra politisk hold, fra EU's side, har forsøgt at gøre det sværere at organisere sig på arbejdsmarkedet. Noget af det, vi ser i Europa, især også blandt de unge, det er jo, at de udnytter så den frie bevægelighed. Mange unge fra Sydeuropa er taget til Nordeuropa for at arbejde. På venstrefløjen er man i de her år lidt splittet omkring den frie bevægelighed. Vi så kort før valget, at statsministeren udtalte, at hun ville have et opgør med den frie bevægelighed. Tidligere har de snakket om en justering. Er det fordi, at der er mange på venstrefløjen, der ser det som noget, der også gør organiseringsgraden lavere? Fordi man bliver mere individualiseret, man rejser rundt, og så må man tage de jobs, man kan få på de vilkår, man kan få? Jeg tror, at det i høj grad er en insisterende på, at udenlandske arbejdstager er meget velkommen i Danmark, for så vidt det foregår under danske vilkår. Og i den forstand er det jo egentlig også et forsøg på at få det europæiske projekt som sådan til at give mening for ganske almindelige 3F'er og LO-arbejdstagere, som jo egentlig har, hvad kan man sige, oplevet bagsiden af arbejdsmarkedets fri bevægelighed, eller arbejdskraftens fri bevægelighed og globaliseringen i kraft af, at de har måttet udstå en større konkurrence om de jobs, som de nu engang er uddannet til at varetage. Så i virkeligheden er det nok mest en alt andet kamp mod, at arbejdskraftens fri bevægelighed heller ikke skal betyde løndumping, men at det foregår på danske vilkår. De sidste 10 år har vi set en form for politisk destabilisering i Europa, og der har det især også været de sydeuropæiske lande, der har været hårdt ramt. I Spanien blandt andet har vi haft den her bevægelse Los Indignados, og det er snart 10 år siden, men det kom i kølvandet på eurokrisen og sparepolitikken. Hvad er det for nogle typer bevægelser, vi ser, Malte, ude på venstrefløjen? Ja, man kan sige, at det man, der har ligesom været forskellige bølger, og de er ikke alle sammen været sådan venstrefløjs bevægelser. Men altså den første, de her Los Indignados i Spanien, Syriza i Grækenland osv., det var ligesom en bølge af protester mod sparepolitikken og krisen i det hele taget, den måde, den udfoldede sig i Europa på. Som netop havde karakter af, den kom fra venstre, og den var sådan meget spontan i det her spanske tilfælde, hvor man ligesom bare sådan mødte op på en plads og ligesom besatte den i et eller andet, det offentlige rum i en eller anden forstand, og insisterede på, at man var her altså også, og man skulle ikke blive glemt. Og det er jo en del af, altså hvad skal man sige, de her frustrationer er så i første omgang blevet kanaliseret gennem de her bevægelser, men de har i meget ringe grad haft held til at komme igennem med deres krav. Og mest dramatisk var det jo i Grækenland, hvor der skal man ligesom sige, hvor man kan sige på med udgangspunkt i den her utilfredshed opstod der en stor opbakning til det her Syriza-parti, som
som jo så blev valgt og kom til magten på et løfte om at ligesom sådan få skabt nogle mere sådan humane vilkår for grækerne og forhandlet nogle bedre aftaler med EU simpelthen. Og det lykkedes ikke. De blev fuldstændig smadret af Merkel og rådet og deres kreditorer. Og det er jo en del af den her historie, det er også, at hvad skal man sige, de her bevægelser, deres krav blev ikke imødekommet. Og så har vi jo set, hvad skal man sige, også i stigende grad i sydeuropæiske bevægelser eller befolkninger, for eksempel i Italien, vende sig mod en mand som Salvini i stedet for, så de har ændret karakter nu. At fra i starten var det mere de her sådan spontane, anarkistiske, venstrefløjsagtige bevægelser, men som samtidig var meget sådan pro-europæiske. Det var de sådan set alle sammen. Det var et krav om et andet Europa, en Merkels Europa, kan man sige. Den her sparepolitiske kurs. Og så den udtryksform, det får nu, altså i stigende grad, repræsenteret ved Salvini og højrefløjen. Og det er jo nogle af de her højrepopulister. Og det er helt rigtigt, at de unge har vendt sig både mod populister, det eliten kalder dem i hvert fald, populister på venstrefløjen og højrefløjen, men en ting, de har til fælles, det er kravet om, at sparepolitikken skal ophøre. Mm. Nu nævnte Malte rigtigt, det var ikke lykkedes, hverken i Spanien eller i Grækenland, hvor de rent faktisk fik magten, at få bremset den udvikling, og sparepolitikken er fortsat. Frederik, hvorfor er det så svært for de her bevægelser at få ændret på den her sparepolitik? Jamen altså, man kan sige, det er det jo til dels på grund af, at der er nogle økonomiske krav, der er indlagt i for eksempel traktaten igennem det, der hedder Vækst- og Stabilitetspakten fra 2001, som gik på, at der ligesom er sat nogle grænser for, hvor stor en offentlig gæld en stat må have, og at den løbende skal have balance på sine offentlige finanser og sørge for, at den får lige så mange penge ind, som den bruger. Og det er jo egentlig en økonomisk spændetrøje, som de europæiske lande, især i eurozonen, ligesom har påført sig selv. Og man kan sige, når man derudover har tiltrådt eurosamarbejdet og bundet sig til eurosamarbejdet, jamen så har man egentlig også indskrænket sit eget sådan økonomisk-politiske handlerum, fordi at du kan ikke rigtig gøre noget med pengepolitikken. Pengepolitikken har du deponeret over i den europæiske centralbank. Så nogle af de instrumenter, som de sydeuropæiske lande ligesom tidligere brugte til at få gang i væksten igen hos dem, for eksempel devaluering af deres egen valuta, jamen det er ikke muligt. Og derfor så står de i den her situation, hvor at den eneste vej frem inden for den spændetrøje, ligesom blev påført, det er at blive ved med at lave strukturreformer, som øger det strukturelle arbejdsudbud, og det er som regel igennem velfærdsforringelser eller forringelser af det sociale sikkerhedsnet. Vi i Danmark er jo med på at implementere den her sparepolitik og kræve det. Er det ikke meget fair, hvis man låner penge til nogen, at man så stiller nogle krav for at kunne være sikker på at få de lån tilbagebetalt? Altså man kan sige, der er et overordnet fairness-princip i det, som er relevant, men man kan sige, at den økonomiske videnskab har egentlig også rykket sig ret meget siden eurokrisen. Og for eksempel IMF's tidligere cheføkonom Oliver Blanchard, som er franskmand, var ude og sige, at måske skal vi slet ikke være så bange for offentlig gæld, fordi at lige nu for eksempel kan vi se, at vi står i en situation, hvor at vi på grund af de her stramme økonomiske krav ikke rigtig kan få gang i efterspørgselen, og at samtidig så alt det, hvad den europæiske centralbank gør, med at sænke renterne, som nu er negative, hvilket er historisk unikt, og lave nogle store, store kvantitative lempelser, hvor man ligesom går ind og køber obligationer og aktier op igennem centralbanken, har ikke rigtig fået gang i økonomien. Så vi står faktisk i en situation, hvor vi har brug for finanspolitik for at få sat gang i efterspørgselen. Men vi har bundet os til nogle krav, som gør, at vi ikke kan udnytte de fulde sæt af muligheder, der ligesom er inden for finanspolitik. Så det er en slags gordisk knude, kunne man kalde det, mellem dem, der låner pengene, og dem, der er kreditorerne, som giver dem pengene. Man kan i hvert fald sige, at der er en vis asymmetri, især fra syd og nord, hvor man i nord ligesom på et tidligt tidspunkt, for eksempel i Tyskland, har lavet nogle rigtig, rigtig svære og store omsiggribende reformer, som for eksempel Hartz IV, som sådan er det seneste skud på stammen af meget store reformer, som Malte siger, der ligesom skaber nogle usikre vilkår på arbejdsmarkedet. Nogle reformer, skal vi lige sige til seerne, som skal gøre, at man nemt bliver presset ud på arbejdsmarkedet i højere omfang. Ja, altså hvor det ligesom handler om at i højere grad tilskynde folk til at sælge deres arbejdskraft til næsten enhver pris, hvilket så har betydet, at man har fået en meget bedre lønkonkurrencehævende. Og man klarer sig bedre som økonomi. Og, ja. Malte, du har noget at sige? Ja, jeg synes, det er en vigtig del af historien også, at man så at sige, sådan, ser det i et større sådan, strukturelt perspektiv, fordi euroen var jo sådan set et forsøg på at løse. Det var et forsøg på at løse problem, der opstod dengang Bretton Woods brød sammen, hvor Bretton Woods var sådan en dybest set model for ligesom sådan at styre
sådan monetær management model, international model, og da den brød sammen, der fik man så de her flydende, den flydende vekselkurser, og det skabte stor sådan ustabilitet på valutamarkederne, og så forsøgte man så under flere omgange at skabe forskellige former for stabilisering i Europa, og det lykkedes så først rigtigt med euroen, hvor man ligesom låste de europæiske stater og økonomier fast i sådan en fælles under en fælles møntfod. Og det man gjorde, det var, at man gjorde det umuligt, dybest set, for de sydeuropæiske økonomier at devaluere deres valutaer for ligesom at holde trit med tyskerne. Altså tyskerne har altid været langt mere produktive, eller mere produktive, end sydeuropæerne. Og det er den måde, at italienerne for eksempel har kunne eksportere deres fjatter ved at holde prisen på dem nede, så at sige. Og det har man gjort umuligt nu. Men samtidig har man så bygget en forværring, altså man er ligesom inde i selve eurokonstruktionen, har man så bygget en dynamik ind, hvor man gør den her ulighed, den her forskel i produktivitet mellem nord og syd værre og værre. Fordi i stedet for at kunne eksportere flere fjatter nu, så køber italienerne Audi'er, fordi at de er så billige. Euroen er lavere, så at sige, sådan prisen på en euro er lavere, end en mark vil være, på grund af krisen i Sydeuropa, fordi den ligesom skal dække hele området. Og noget af det der problem, det er, at altså man er simpelthen låst de sydeuropæiske økonomier ind i en situation, hvor deres produktivitetsproblemer, altså man har skabt incitamenter til, at de bliver forværret, og at folk eksporterer biler fra Nordeuropa i stedet for at udvikle deres egne og gøre dem bedre, så at sige. Så altså, det er også en del af historien. Man bliver nødt til at se det i et større sådan, strukturelt perspektiv og institutionelt perspektiv, mener jeg. Her til sidst, helt kort. EU kan jo gøre mange ting, men vi har jo nu haft 10 år med en generation, som har gået igennem nogle meget hårde år med høj ungdomsarbejdsløshed. Der lader ikke til at være en løsning foran os lige foreløbig. Vi ser også nogle politiske tendenser i Sydeuropa, voksende EU-skepsis. Kunne det her risikere at blive en trussel mod EU, at de sydeuropæiske unge simpelthen ikke ønsker at være med i EU mere, Frederik? Helt klart. Altså, der er en af de store sådan, økonomer igennem verdenshistorien, der hedder John Maynard Keynes, han sagde, at man altid skal tilstræbe fuld beskæftigelse, fordi at hvis der er folk, der sådan relativt systematisk står uden for arbejdsmarkedet, så begynder de at vende sig mod det politiske system. Og det gør, at der kommer den her søgning ud mod yderfløjene, som vi ser. Og det tror jeg godt på sigt i hvert fald kan underminere det europæiske projekt. Og på den måde, så burde det egentlig også være magtpålæggende for især Nordeuropa og nordeuropæiske lande, som er meget optaget af at bevare det europæiske projekt, som vi kender det, og undgå store omkalfatringer af det, at begynde at se på, hvordan du kan få skabt efterspørgsel i de sydeuropæiske økonomier. I et andet program i den her udsendelsesrække har vi fokuseret på demokratiets krise. Man kunne også godt frygte, at det her kunne være noget, der forværrede den krise, for fordi vi ser, at unge simpelthen er ved at miste troen på demokratiet. Ser du det sådan, Malte, at det her også kunne blive en udfordring for demokratiet i Europa? Altså, måske på sigt, men altså, jeg er sådan set mere nervøs for den modsatte. Altså ikke så meget, at folk mister troen på demokratiet, men at fordi at den europæiske livsverden i dag er demokratisk, så vil folk ikke finde sig i et EU, der ikke er i stand til at ligesom, eller der ikke er følsomt nok, eller er i stand til at kanalisere folks utilfredshed ind i beslutningsprocessen og ændre på den førte politik. Og det er det, vi har fået skabt i dag. Det er i høj grad et EU, der ikke er responsivt nok, kan man sige, over for folks lidelser, dybest set. Og det holder ikke. Altså, man kan ikke køre sådan en butik i en demokratisk livsverden. Så på et tidspunkt, så vender folk sig bort fra den og stemmer på dem, der vil rive det fra hinanden. Men hvad er konklusionen? Er der håb for de unge sydeuropæere, Frederik? Ja eller nej? Altså, man kan sige, der er i hvert fald nogle nye toner under opsejling, men vi må stadig se, hvad kommissionen og parlamentet og rådet kan komme frem til. Men der er også nogle nye bevægelser i den internationale økonomiske debat, som egentlig peger i retning af, at vi kan begynde at skrue på nogle af de knapper, der egentlig er nødvendige for at få gang i efterspørgselen og få skabt den efterspørgsel, som kan få unge ud af arbejdsløsheden. Og Malte, til allersidst her, du er jo aktiv på venstrefløjen og har en opfordring til dem om at skabe den forandring, som du ønsker, gennem EU. Tror du, det vil lykkes de næste 5-10 år? Jeg ved ikke, om jeg vil sige, jeg tror, det vil lykkes, men jeg vil gerne tale for, at det er det, man bør. Jeg håber det. Ja, det kan man sige, det er et håb mere, end det er en tro på, at det kommer til at ske. Men jeg tror, at ligesom EU på mange måder er aktuelt er en del af årsagen til mange af de problemer, vi står med, altså med arbejdsløsheden i Sydeuropa osv., ungdomsarbejdsløsheden, så er det også en del af løsningen. Og en del af løsningen er simpelthen at gøre EU mere demokratisk. Ja.
Det må vi se i hvert fald. Jeg vil sige tak, fordi I kom, Malte og Frederik. Og tak til seerne derhjemme for at se med. Vi ses.